Og det kan da godt være, at jeg skal have den med hjemme. Men jeg kan det her sagt. Ja, hos mig. Jeg er fandme træt. Kan du se det godt? Hvis der er andre, der vil have, så tager de bare for dig. Tak. Og jeg tror, jeg har en enkelt krop dernede. Så sat den til det ud, som om det er sådan. Men bortset for det, jeg har kørt den, ligesom det gjorde hernede. Det var faktisk meget godt. Kun lige taget op, når jeg skulle op og ned. Ja. Det er det, der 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 er det, der
Er det okay? Jeg tror faktisk ikke, at jeg kan lide det. Godt, Annika! Nej, jeg ikke tænkt. Det er svært. Jeg tror, jeg ikke kan lide det. Ven a hjælpe mig, Becca. Sådan. Sådan, Annika. God aflevering, Amalie. Det fik jeg ikke set. Kan du lige spole tilbage? Det kan vi ikke endnu. Det var reddet, ikke? Jo. Du er begyndt at spille.
Isa? Ja, vi skifter.
Må vi skifte? Ja. Annika, Amalie, kom. Må jeg næste gang? Hvad? Må jeg næste gang? Ja. Så må du godt gøre dig klar, og du må også godt gøre dig klar. Ja. Så er det er jeres. Hvordan? Det er jeres. Der er det flot! Og Carmen! Din sag, kom, hent den. Vi trækker lidt tilbage fra linjen, så linjen kommer ind i den. Brug bunden, Melissa, og så er det, yes, flot. Sådan der. Næste gang, damer! Næste gang! Hey!
Kom igen, Laura, det er fint. Godt, Sofia. Sådan, ja. Kom. Ja, kom igen. Tilbage til Sandra og Sara. Sandra og Sara. Jeg ved ikke, hvor fanden vi har fået en Sandra fra. Smuk. Så skal vi med tilbage, Greve. Yes. Vi skifter, damer. Kom, Ditte. Schaffren, kom. Schaffren. Schaffren. Jeg giver lige high five. Hvordan det er, Ditte Marie? Godt spillet. Er det flot? Kom igen. Og der er du med tilbage, Greve? Det er lige en mavepuste, der er det. Det er klart, det er godt, Melissa. Bare jagte den.
27. 27.